kiss for you. Hello, Emil. Okay, så hallo Emil. Mikkel? Ja. Jeg har en gave til dig. Har du en gave til? Hvad mener du? Ja, prøv at se lige ud. Ej, Emil, der M og så en smiley. Ej, Emil, du skal da ikke. Emil, du skal da ikke springe mit M i luften. Du har lige. Wow, kan du se, hvad der forestiller, Emil? Altså nu? Ja. Et stort hul i jorden. Et M og så en smiley. Ja, det kan jeg se. Det, ja. Ej, men velkommen til jer derude. Vi skal i dag prøve noget mega, mega sjovt. Fordi der var en af jer derude, der skrev, at vi skulle prøve. Og ja, der var en af jer derude, der kom med et mega genialt forslag til, hvad vi kan prøve at bygge i Noob vs. Pro. Og så det skal vi altså prøve, ikke også, Emil? Ja, vi skal bygge emojis. Vi skal bygge emojis, og så skal vi se, hvem der er bedst. Så det glæder jeg mig. I må meget gerne skrive ned i kommentarfeltet, efter vi har bygget, så bare skriv, hvem I synes, der var bedst til at bygge. Altså, hvem var Noob, og hvem var Pro. Ja, lige præcis. Fordi det er jo sådan set jer derude, der bestemmer, hvem der er, der vinder den her challenge her. Så ja, hop ned i kommentarfeltet, og så skriv det, hvem I synes, der har været bedst. Men ja, og inden vi starter, så vil vi da gerne lige hurtigt sige en lille ting. Og det er, at I faktisk kan møde os på lørdag, hvis I vil, i København. Vi kommer nemlig på City 2, altså det der center, City 2 center. På lørdag, hvor at vi kommer til at være på torvet klokken 12 og klokken 14, hvor vi altså kommer til at spille Minecraft foran jer, og ja, altså så kan I opleve os der. Så ja. Så det vil vi bare lige sige. Det kunne da være altså fedt, hvis I ja, gad at komme ind og høre os og sådan noget, eller opleve os, hedder det. Emil, du kan ikke allerede starte. Hallo. Jo, det kan jeg i hvert fald, mester. Sådan der. Det er det 20 starter, og de får, Emil. Værsgo. Hvad? Du reagerede bare slet ikke. Okay, så vi skal bygge emojis, og du er allerede i gang, eller hvad? Du kan ikke vente lidt, eller hvad? Jo, jo. Okay. Vi skal bygge emojis, og Ja? Hvad se herovre? Aha. Hvad er det her? Det er et træ. Okay, hvad er der her? Der er ikke noget. Hvad er der her? En skov. Nej, Mikkel. Der var en skov. Ej, Emil, nej. Emil. Vand. Så er det brandmand Mikkel, der kommer i gang her. Det er jeg simpelthen alt for tit for dig, Emil. Jeg er altid brandmand. Emil, stop! Sådan der. Okay, jeg tror jeg fik slukket noget af det. Sådan der. Så kan det ikke sprede sig så meget mere. Perfekt. Okay, vi skal opbygge emojis, Emil. Og det skal vi nu, okay? Jeg synes vi hopper herover. Det ser rigtig godt ud herover. Emil, er du klar til at bygge smileys? Ja, jeg er klar til at bygge et får. Et får? Hvad? En skildpadde? Altså, eller, det er jo sådan set ikke smileys, det er emojis. Og emojis, der er mange ting. Jeg gør sådan. Det er løgn. Hvad så? Den har lagt et æg. Ej, der var jeg lige lidt hurtigere, hva'? Ja. Så jeg tænker, jeg bygger mine emojis. Jeg synes, vi skal prøve at bygge to emojis hver eller sådan noget, okay? Sådan et eller andet i den stil. Jeg bygger i hvert fald mine her, Emil. Emil, du skal kaste æg efter mig. Emil. Åh, nej, jeg tabte det. Åh. Sådan der. Hop derover, Emil, og så bygger du din. Og jeg starter allerede nu. Så sådan der. Ej, det er simpelthen. Jeg er så dårlig til det her. Jeg er så dårlig. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan der. Sådan der. Ej, jeg er så dårlig.
Sådan der. Yes, okay. Så nu har jeg indtil videre bygget sådan et hovedagtigt. Jeg starter med sådan en helt klassisk almindelig emoji. Den som nok er mest kendt, tror jeg. Hvad bygger du for en emoji, Emil? Det fortæller jeg ikke. Okay. Det kunne være dog, at man lige skulle... Ah, det bliver for meget. Sådan der, okay, super. Og så skal vi lige hurtigt have noget wool. Det får vi der. Hvorfor er jeg så dårlig til at bygge emojis? Det kan faktisk være, at jeg skal sætte den derud. Sådan der. Det fungerer bare slet ikke. Men altså, ved du hvad? Det er meget godt. Hvor er det dårligt? Jamen, hvad er dårligt, mester? Min emoji. Ja, Dan. Jeg ikke allerede mene, du er færdig, Mikkel. Nej, men min ene emoji, jeg bygger ligesom to, ikke også? Sådan der. Den anden emoji er min yndlingsemoji. Det er emojien over alle emojis, og den kan bruges i rigtig mange ting. Sådan der. Hov. Det er nemlig... Ej, jeg gider ikke sige, hvad det er, Emil. Så stjæler du bare min idé. Nej, jeg stjæler ikke noget, kun lidt, Mikkel. Ej, hvad siger du? Nå, ikke noget. Okay, jeg skal lige prøve at se her. Sådan der. Sådan der. Jeg tænker lidt, at jeg måske skulle prøve at tage den her. Nej, vi gør sådan her. Yes, sir. Ej, hvad laver jeg? Jo, jeg tror det er rigtigt, det jeg laver. Jo, det er det. Sådan der. Og ej, det virkede forkert. Sådan der, så skal vi lige hurtigt se. Her. Stairs. Der ved jeg ikke, om de her de fungerer. Vi kan lige prøve. Sådan der. Okay, det fungerer faktisk udmærket. Sådan der. Yes. Okay. Emil, det her det bliver rigtig godt. Så mangler jeg bare lige. Jeg skal lige hurtigt have. Sådan der. Fordi det er vist også et eller andet med, at den har... Hvorfor er jeg så dårlig? Ej. Emil. Ja. Det er simpelthen så godt, det her. Jeg ved ikke, om det hjælper noget at gøre sådan her, måske. Nej, overhovedet ikke. Så der. Ej. Okay. Nå, så kan jeg pynte lidt på den emoji herover, synes jeg. Den, ja. Den mangler lidt. Hvis der vi gør sådan der. Ej, så minder det mig om noget. Det skal vi ikke. Hvis du har, at vi bare gør sådan der. Det kunne godt fungere faktisk. Ej, så skal den kigge den ene vej. Sådan der. Og så skal den da også lige hurtigt have en tunge eller sådan noget. Sådan der. Oh my god. Okay, det her det er simpelthen... Hvorfor er den så god, den jeg laver her? Hej, lad nu være med at være så selvsikker, Mikkel. Den der, den er legendarisk. Den er legendarisk. Den her emoji, den er legendarisk. Vi gjorde det hele så meget bedre. Nu er jeg faktisk glad for den her emoji. Du har ikke kigget over på mit valg. Jeg kom til det på et tidspunkt.
Men man kun én gang, og du var slet ikke færdig nu. Okay. Ja. Så men altså, jeg tror, jeg er færdig, Emil. Det kan du ikke allerede være, mester. Jeg er jo, jeg altså... Ej, måske ikke, vel, men... Okay, så laver jeg lige hurtigt noget ekstra. Jeg kalder den her for... Puha. Og... Hvad kalder du den? Den her over for... Hej... Med... Dig. Så der. Så nu er jeg færdig, Emil. Og nu, det kan du ikke bestemme mere nu, fordi nu er jeg færdig, og sådan er det, og det er det. Okay? Okay. Hvor langt er du, Emil? Må jeg kigge? Ja, det gør du bare. Okay, sådan der. Ej, Emil. Ja, den er så god, Emil. Jo, tak, Mikkel. Okay. Hvad så, Emil? Jeg hjælper dig lige med at udfylde den, fordi det går for langsomt lige nu, Emil. Den skal bare udfyldes med gul, skal den ikke? Jo. Så der, væk med jer. Sådan der. Hopti. Ah! Yes. Så der. Okay, jamen ej, hvor... Hvilken smiley skal du til at lave nu, Emil? Eller emoji? Det fortæller jeg dig ikke, Emil. Okay. Jeg er færdig med mine to. Men Mikkel? Ja? Du er færdig, eller hvad siger du? Yes, yes. Okay. Hvad så der? Nå, ikke noget. Okay. Jeg stiller mig bare over på min lille puha herovre. Selvom det stinker lidt. Ej, hvad har du gang i, Emil? Er det... Gud. Gud. Øj, den er meget fin, Emil. Den er ret fed. Okay, jamen, altså... Jeg håber da, at de vil... Eller, det håber både mig og Emil, at de vil smide like på den her video her. Det kunne være så mega fedt, og vi vil blive så glade, hvis det var, at vi smide like. Ikke også, Emil? Ja. Og når I øvrigt, så hvis I ikke har tjekket det ud, det, altså, vi har jo lagt en video op på vores anden kanal, Trierne. Ikke også? Vi har faktisk lagt en house tour op. Så jeg hopper den og tjekker den ud. Der er link i beskrivelsen til vores anden kanal, og så subscribe os lige på den. Men det er fordi, vi laver, altså, vi begynder på at lave en masse sjove videoer derinde. Så vi startede med en house tour, hvor vi faktisk har tænkt os at invitere en af jer derude med hjem til os, og bare sådan, ja, hver en dag der, i vores nye hus, sammen med os. Så, ja, I kan, hvis I godt kunne tænke jer det, så hop den på vores video, vores house tour inde på vores anden kanal, og like den, og kommenter, at du gerne vil, og så subscribe til kanalen. Så, ja, gør det. Okay, Emil, er du færdig? Er du... Okay, genialt. Så skal vi kigge på emojisene. Hvad står der? Mikkel. Det her, det er ikke mig, Emil. Jo, det er. Jeg kunne godt se med øjnene, at det godt kunne ligne mig, Emil. Men den mund der. Men Mikkel, det der. Hvad synes du om den her? Den er så nice. Det er dig. Det er så meget dig, det der, Emil. Er det mig? Er det mig? Ja, det er Emil. Okay. Eller synes du bare emojis ser sådan ud? Ja. Jeg synes, du skal kigge på min hej med dig emoji. Den er lige herovre.
Hvor er du? Der er du. Den blinker sådan og kigger den ene vej, og så har den en tunge. Hva? Nej. Det manglede bare en næse. Ah, okay. Jamen, det gjorde den meget sød. Nej. Åh, jeg redde det. Okay, du er sindssyg, Mikkel. Nej, du er sindssyg, Emil. Det her, det er min puha. Ej, har du Emil! Du skal... Hvor hurtig er du den her gang, hva'? Så hurtig. Sådan der. Yes. Men det er simpelthen... min puha emoji. Yes, lige præcis. Så, men det er jeg nu. Jeg, der skal gå ned i kommentarfeltet og så skrive... skrive, hvem I synes, der... Hvem I synes, der har været pro, og hvem I synes, der har været noob til at bygge emojis. Ikke også, Emil? Hvem der har været noob, og hvem der har været pro til at bygge emojis. Og den redder jeg så ikke. Jo, det gør jeg, Emil! Emil, det er fordi, Mikkel, jeg er ved at tage billedet til thumbnail. Ah, okay. Fik du et billede, eller hvad? Nej, det er fordi, den her, den skal væk lige nu, Mikkel. Hvorfor det? Fordi, at jeg skal have et billede af den her over. Jamen, har du fået et billede med den der? Ja. Okay. Godt nok. Nej, men vi håber i hvert fald, at de vil skrive noget i kommentarfeltet, hvem der var bedst. Og så husk lige at subscribe til Trier Gaming-kanalen, altså subscribe til vores kanal. Og så håber vi, I vil komme til CD2 i København lørdag. Ja, lige præcis. Vi håber, I vil komme. Hvis du subscriber, så har du mulighed for at blive nævnt i en video ligesom den her person her. Og den måde du subscriber på, det er jo bare ved at trykke på den røde abonner-knap og på klokken. Og du kan også bare trykke lige her for at subscribe. Og så kan du se en af vores andre videoer, den kan du se lige her. Så og så husk at være god med den, der skal være plads til alle. Vi ses, hej.